Velkommen til. I den her video der er vi tilbage i Bonny Dyrecenter Værløse. Vi skal tage en opdatering på deres masterskaber akvarier, som du forhåbentlig har set i en tidligere video. Og så slutter vi af med at løfte sløret for noget nyt og spændende. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Denne video er sponsoreret af Bonny Dyrecenter Værløse. Som nævnt starter vi med at se på, hvordan masterskaber akvarierne har udviklet sig, siden de oprindeligt blev sat op. Og hvis du ikke allerede har set den video, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Den ligger her på YouTube-kanalen, og der er også et link i beskrivelsen. Så hører vi fra Brian, Sten og Morten om, hvordan deres akvarier har udviklet sig, siden de blev sat op, og hvilke dyr de har i. Og så slutter vi som sagt af med at løfte sløret for noget nyt og spændende, der sker her i butikken. Lad os se at komme i gang. Jeg har i øvrigt overhovedet ikke set Sten, men jeg får at vide, at han nok skal være med. Og det er herinde, det hele kommer til at foregå. Der er i øvrigt også sket lidt nyt siden sidst, blandt andet at det her akvarie er blevet sat op med nogle rigtig fine skalarer, så er jeg også helt vild med, hvordan mossen gror på den der centerdekoration. Der er fortsat masser af tropika planter i køleskabet, samt en masse andet godt fra tropika. Derudover er der selvfølgelig en masse spændende fisk. Super flot L200 malle, dem her skal vi høre om lidt. Flere flotte maller og nogle rigtig fine skalarer er der bestemt også. Og så en fisk, man ikke ser så tit, nemlig en rød asiatisk arana. Og der er selvfølgelig papir på den. Der er diskers, nogle store flotte Oscar-cyklider og mange flere akvarier naturligvis. Du kan jo øvrigt se en video, hvor jeg besøger den her butik, og vi viser lidt rundt, samt gennemgår deres strømakvarie. Der er et link i beskrivelsen. Der er virkelig meget flot og spændende at se på her i butikken. Blandt andet er der også helt vildt mange fine planter her i Planteøen. Den er virkelig fyldt, men vi er her selvfølgelig for at se på masterskaber-akvarierne. Så lad os se på det første, nemlig det her, der er Brians. Da akvariet oprindeligt blev sat op, så det sådan her ud, og nu ser det så sådan her ud. Men lad os høre fra Brian, hvad han kan fortælle om akvariet og hvordan det har udviklet sig. Ja, så er vi klar med en opdatering på vores masterskaber akvarier, som vi lavede her for et stykke tid siden. Og de har udviklet sig rigtig fint. Det hele, det gror. Fantastisk. Og der er kommet lidt fisk i også. Akvariet hernede i mossen, den vokser fantastisk. Og CO2'en, den kører jo på fuld tryk. Samtidig med, at der faktisk ingen alger i akvariet. Vi har kun sat otocinclusmaller og amanuraier i. Så det er blevet et rigtig fint akvarie. Vi har så sat noget Nanostomus mordentalleri i. Blyantsfisken bliver den også kaldt. Det er en lille fisk. Den har en sjov adfærd, og så passer den bare rigtig godt ned i det akvarie. Så det er egentlig, hvad jeg har at sige om om mit akvarie. Og så er jeg da rigtig glad for, at Sten og Morten har kåret mig som vinder af konkurrencen og været så søde at lave sådan en fin medalje til mig. Det havde jeg ikke lige tænkt på at lave til dem. Men vi har samtidig også valgt at sætte akvarierne til salg nu her. Og jeg har faktisk allerede solgt mit akvarie. Jeg solgte det faktisk i lørdags til en kunde, som kommer ned og henter det. Jeg blev enige med, at vi skulle lige lave optagelserne, så kunne han komme og hente det. Så Peter er en rigtig heldig mand. Han får et akvarie, der er plantet til at bare køre 100%. Og det gør vi i forbindelse med, at vi skal lave om her i butikken og udvide vores akvarieafdeling til dobbelt størrelse. Så vi er nødt til at skal bruge den her plads også. Så selvfølgelig er Morten og Stens akvarie også til salg. Men lad os se, hvad de har at sige om deres akvarier. Udvidelsen af akvarieafdelingen vender vi lige tilbage til sidst i videoen, for nu skal det nemlig handle om Stens akvarie, som oprindeligt, da det blev sat op, så sådan her ud, og i dag ser det sådan her ud, så der er bestemt også sket meget der. Og det her er jeg faktisk rigtig spændt på, for jeg har endnu ikke set Sten her. Ja, altså, i starten,
der havde lidt problemer med nogle alger. Det viste sig så, at det var min doktor, der ikke kørte. Da vi fik styr på den, så har det faktisk udviklet sig i den retning, jeg gerne ville have det. Nogle af planterne har jeg så skiftet ud, fordi det var kun sat op som hjælpeplanter. Men er nu skiftet ud til de rigtige, og det er så specielt, når man kigger i det her. Det er Pogostemund erectus, som jeg havde planlagt fra starten af. Og hvilke dyr har der så i akvariet? Jeg har puttet den almindelige Sumatranus i, som er en af mine yndlingsfisk, og som egentlig passer rigtig godt til planterne, som mange af dem er fra Asien. CO2-niveauet, som man kan se i indikatoren derovre, er som det skal være. Jeg er selv meget tilfreds med udviklingen i akvariet. Og hvad synes du så om udviklingen af de to andre akvarier? Ja. Altså, jeg var jo med til at give Brian medaljen. Og det synes jeg, at han fortjener. Med det fine akvarie, han har lavet. Jeg synes også, Mortens akvarie er rigtig fint. Så har vi jo, som Brian nævnte tidligere, også valgt at sætte mit akvarie til salg. Så det skal du næsten få for en slik, Morten. Det vil pynte hjemme i din stue. Det vil uden tvivl pynte i de fleste stuer, og det er faktisk også blevet solgt kort efter optagelserne. Så er vi nået til det tredje og sidste masterskab-akvarie, nemlig Mortens. Akvariet så sådan her ud, da det oprindeligt blev sat op, og i dag ser det sådan her ud, så der er bestemt også sket rigtig meget i dette akvarie. Og Morten, er du tilfreds med udviklingen? Ja, jeg synes egentlig, at akvariet har udviklet sig rigtig fint. De fleste planter er kommet efter hensigten og er begyndt at fylde rigtig meget, som tanken var. Min lille bundplante, Utricularien, er desværre ikke rigtig kommet. Den er helt visnet hen og er blevet erstattet af noget Rikia fluitans, jeg ikke rigtig har kommet i akvariet, så hvor det kommer fra, det ved jeg ikke. Men ellers så synes jeg, at det faktisk er blevet rigtig fint. Godt at have brugt nogle måneder mere for rigtig at vokse til, men indtil videre, så er jeg meget tilfreds. Jeg synes absolut, det er blevet pænere end Brians, men eftersom han også var dommeren i konkurrencen, var det jo svært at vinde. Hov, hvad? Det må vi lige undersøge som det allersidste i videoen. Af fisk har jeg valgt den sorte fantomtetra, som er en rigtig fin tetra, hvor du faktisk kan se kønsforskel på fiskene. Og du vil kunne se hannerne, der står og imponerer hinanden en gang med at tænde alle farver og rejse rygfinden blandt andet, som ser rigtig flot ud. Og så har jeg nogle amanorejer i til at tage lidt af algerne, og nogle otocinclus til det samme. Ikke? Super fint akvarie. Og der er ingen tvivl om, at planter og dyr trives rigtig fint i det her akvarie, såvel som de andre to, vi lige så før. Så skal vi høre fra Brian om det nye, der sker her i butikken. Hej igen. Som jeg tidligere nævnte i videoen, da jeg stod op ved vores plantakvarie, at vi er ved at udvide vores akvarieafdeling til næsten dobbelt størrelse. Vi står nede i rummet, som langt fra er færdigt, men det begynder at tage form. Der vil være plads til omkring små 100 nye arter. Og vi regner med at være køreklar med fisk om 6-8 uger. Så hold øje med vores Facebook-side, Bondedyr Center Værløs, hvor vi vil holde jer opdateret omkring udviklingen i den nye akvarieafdeling. Vi glæder os til at se jer. Og det er jo også planen, at vi kommer til at vise det frem her på kanalen, når det er klar. For lige at runde Masterskaber-konkurrencen af, så har du endnu en gang her de tre færdige akvarier. Lige før så du Brians akvarie, her er Stens akvarie, og så til sidst har vi Mortens akvarie.
og det har i høj grad været en fornøjelse at producere disse Masterscaper-videoer, men vi er bestemt ikke færdige endnu. Og her kan I lige se, hvad der blandt andet kan ske, når man udtaler sig på vegne af andre og kommer til at blande rollerne sammen. Jeg tager det lidt i mig igen, det der med, jeg sagde, da vi startede, at det ville jeg ikke udtale mig om. Det har jeg så nu gjort. Det var nemlig Brian selv og ikke Sten, der sagde, at han ikke ville udtale sig. Og det er jo slet ikke kommet med. Hvordan er det at være Sten? Jamen, så kan han bare lade være med at holde fri på en dag, hvor vi optager. Så må vi jo bare være Sten. For ham. Det var helt afgjort. Endnu en gang en rigtig hyggelig dag med optagelser her i Bonnie Dyrcenter Værløse. Inden vi går i gang med optagelserne, så indstiller jeg selvfølgelig alt udstyret og lige tager nogle testoptagelser. Og her kan I se, hvad jeg blandt andet fik optaget. Vi skal i gang nu. Hvad laver du, Brian? Vi er lige Jørgen Klevin for et kort øjeblik her. Mangler lige en rekvisit til optagelsen her af opdateringen af Masterscapers. Så... nu skal du bare se, så kan vi få uddelt medaljen. Og ja, hvis man gerne vil have en medalje, er det naturligvis meget nemmere bare at lave den selv. Det er naturligvis alt sammen bare for sjov, da det selvfølgelig er jer, der afgør, hvilket akvarie, der er flottest. Så fik vi en rigtig fin opdatering af, hvordan de her tre Masterscaper akvarier har udviklet sig. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre din mening om, hvad du synes om de her tre akvarier. Er du mest til Brian, Sten eller Mortens akvarie? Del det med os alle sammen nede i kommentarfeltet. Jeg håber, du har lyst til at se med i fremtidige videoer om 6-8 uger. Der følger vi netop op på, hvad der sker med den nye akvarieafdeling. Og så vil jeg ellers bare minde om, at du kan abonnere helt gratis på den her YouTube-kanal. Like rigtig gerne den her video og alle de andre videoer her på kanalen. Tak fordi du så med, og på gensyn i næste video.